Yes, velkommen. Det er min little haul video. Jeg er ude at gå og cykle lidt. Og som går jeg forbi Lidl og slæbte noget mere billig sodavand med hjem. Det skal jeg gøre næsten hver gang. Eller vil jeg ikke have cola og sodavand altid? Ikke, så drikker man en liter om dagen. Så fik jeg slæbt tre mere med hjem nu. Jeg drikker sådan en på 2-3 dage jo. Men der har jeg også kunnet gå før tiden her, og kunnet gå mange dage uden at komme ud. Ja. Så det er det, vi skal undgå. Så jeg skal tage noget af det her. Ræb her. Yes. Yes, I'm still in, man. Og de to på hylden her. Lad os lige blande saft. Forkert låg, tror jeg. Det låg til den her. Nå, og glip på skylde den der. Det var en colaflask. Overlever nok. Så vi skylde den, før man putter saften i. Men jeg vil så bare spise to skiver råbrød i aften. Med leverpostej, druer og gurker. Det er så det eneste, jeg har spist, tomat og gurk her i formiddags. Og morgen eftermiddag er jeg ved at spise det her. Når jeg vejer mig, så sådan set kommer kun til at spise to skiver rugbrød i aften, inden jeg vejer mig i morgen. Og cola. Jeg siger ikke så meget, jeg er lidt træt i dag. Vågen klokken 7. Jeg faldt i søvn i går. Lad os lægge bukserne på plads og min taske. Jeg skal lige have to minutter til at nusse rundt. Jeg er ikke færdig. Jeg skal også have min taske. Jeg stopper bare videoen nu.